Det, jeg vil vise dig her, det er PIN Conflict 2. PIN Conflict 2 er et øh, hjul fra øh, det kendte producent pen. De er kendt for at lave kvalitetshjul i den lidt tungere ende. De har altid været gode til at lave havhjul, men nu her de seneste år er de også begyndt at lave nogle rigtig, rigtig gode spindehjul. Et hjul som det her, som er en model 3000, vejer 258 gram, og det vil sige, at den er lidt i den tunge ende. Men du er ikke i tvivl, når du får det i hånden. Det er kvalitet. Du kan mærke det, når du kører rundt den har den her lidt mere sejgang end mange af de andre hjul. Indeni er det et CNC fræst tandhjul, som gør at det holder utrolig længe. Mange af de andre, de bruger et støbt tandhjul. Her, der har du altså et tandhjul der er fræst ud af en blok. På toppen sidder bremsen. Der er kulfiber skiver i, og hele hjulhuset er også lavet af grafit. Det har en høj gearing. Hver gang du har kørt i en omgang på øh, håndtaget har rotoren kørt 6,2 omgange, og det betyder, at du kan stå og spinde ind i et jævnt og roligt tempo, og alligevel få flyttet din avn, så den ser levende og lokkende ud. Har du spørgsmål til hjulet eller spørgsmål til fiskeri generelt, så er du altid velkommen til at kontakte Greibiksen. Vi sidder klar ved telefonen eller på mail, og du er selvfølgelig også velkommen til at kigge ind i butikken, hvor vi er klar til en fiskesnak og kan svare på dine spørgsmål.